Projekt Aktive Hænder er et projekt, der først og fremmest handler om at gøre livet lidt sjovere for førtidspensionister i Furesø Kommune. Det er fordi, vi tror på, at alle mennesker de har nogle kvalifikationer, som de gerne vil udnytte til gavn for andre. Og vi tror på, at der sidder en flok førtidspensionister derhjemme i stuerne, og egentlig rigtig gerne vil udnytte det, de kan. Og det får de mulighed for i Aktive Hænder. Vi har etableret et projektkontor, hvor de får lov til at komme ned og løfte reelle opgaver for foreninger i kommunen. Og på den måde bliver de en del af et større fællesskab. Der er jo en lang række foreninger i Furesø Kommune, som løfter en virkelig vigtig og stor opgave for borgere. Og den bliver vi en del af, den opgave. Det kan fx være noget med at hjælpe en forening med at lave en folder. Det kan også være noget med at varetage noget omkring bogholderi og regnskab for en forening. Nogle foreninger hjælper vi med, hvordan er det egentlig at blive forening overhovedet, hvad med vedtægter, hvad med medlemsregistrering osv. Så hjælper vi med PR. Vi har haft held med at få flere foreninger omtalt i den lokale avis, fået arrangementer omtalt på Kulturnaut og i Frederiksborg Amtsavis. Det har været rigtig sjovt at være med til det. Noget, som er helt centralt i projektet, det er jo, at det er mig som projektleder, der hele tiden sidder med det overordnede ansvar for, at de opgaver, der bliver løst på forsvarlig vis. Altså, at det er en okay opgave, vi afleverer tilbage til foreningen. Og det er væsentligt at sige, fordi at de førtidspensionister, der sidder med i projektet, hver især selvfølgelig har nogle skavanker, eller hvad skal vi kalde det, som gør, at det kan være svært at sige til, selv fra dag til dag, i forhold til, om man kan løse en opgave. Så hvis det er, at man lige pludselig får det rigtig dårligt, og alligevel ikke kan det, som man sagde, man kunne, eller troede, man kunne, jamen, så er det min opgave at få løst opgaven og få den afleveret i tide og i ordentlig stand. Og det tror jeg, der er en stor frihed i for den enkelte deltager i projektet. Vi er lige for tiden 6 forskellige kvinder, som går hernede. Og vi er i forskellige aldersgrupper, og vi har også forskellige handicaps eller forskellige sygdomsproblematikker. Så vi rummer faktisk rigtig meget forskelligt. Dagene i projekt Aktive Hænder har deltagerne selv været med til at forme, kan man sige. Vi har haft en workshop, hvor vi hver især har budt ind med idéer til, hvordan en uge kunne se ud, sådan så det er attraktivt at komme hernede. Det er jo på frivillig basis, og det betyder, at det er min opgave og deltagernes opgave også at få fyldt indhold i dagene, som gør, at det er attraktivt at komme. Og noget af det, som selvfølgelig skal være attraktivt, det er jo først og fremmest fællesskabet, at man har fællesskab med andre mennesker. Og så er det jo noget med, at man løser opgaver, som giver mening for den enkelte. Og i det med at løse de her opgaver, så kan man jo komme ud for, at man måske ikke har de nødvendige kompetencer eller kvalifikationer til at kunne gøre det. Og der tilbyder projektet så også, at man kan lære nyt. Vi har for eksempel haft undervisning i noget omkring grafisk design, forskellige grafiske programmer, InDesign, Illustrator, Photoshop. Vi lærer noget om at tage et godt billede, behandle det efterfølgende. Og så har vi haft kurser i, hvordan vi kan bruge kroppen som et instrument til at håndtere følelser. Så det spænder meget bredt, og igen er det jo de deltagere, som kommer i projektet, der er med til at formulere indholdet. Så det er muligt at komme og sige, jeg kunne godt tænke mig at lære noget omkring det, og så prøver vi sammen at strikke et eller andet sammen. Både det, at det giver mig sådan en form for stimulering, så giver det mig faktisk også et overskud til at klare andre ting i hverdagen. Jeg har selvfølgelig haft betænkeligheder hen ad vejen i projektet, fordi jeg jo selvfølgelig også møder udfordringer, som måske kan være lidt kompliceret, men vi overvinder dem altid, og man går fornyet og stærkere ud af de der måske eventuelle problemer, man har haft. Og jeg synes faktisk, det har været rigtig rart. Projektet har jo ikke været i gang så længe endnu. Faktisk har vi først her i slutningen af januar 2013 indtaget vores lokaler, der ligger i Farum Kulturhus. Men vi har allerede samarbejdsaftaler med syv forskellige foreninger, er vi oppe på nu, og vi har 6 deltagende førtidspensionister i projektet. De er alle sammen kvinder. Det er et tilfælde, fordi vi vil meget gerne have mænd med også. Noget andet, der også er rigtig væsentligt at sige, det er, at det er jo tilladt bare at komme ind og se, hvem vi er, og så gå igen. Der er ikke nogen minimumsperiode, man skal være med i. Og det er også okay at sige, at jeg vil gerne være med på den her opgave, og jeg kan se, at den strækker sig over en periode, og så
blive klogere eller blive dårligere, eller hvad vi skal kalde det. I hvert fald være nødt til at melde fra. Det er helt okay. Det er mig, der har det overordnede ansvar hele tiden. Og det er okay også at komme tilbage, efter man har hoppet ud. Alt er muligt.